Venstre. Ja. Nu prøv at se, om du rammer ham i panden. Hold væk, ny mand. Hold væk, ny mand. Og så slår du der. Læg det små jab, bare lige ramme ham. Bare lige kysse ham. Ja, stille og roligt. Det er godt, ny mand. Ja, skifte dybt og højt af hunden, ikke? Prøv at se hunden, han tager sin højre. Ja, rigtig. Gå den anden vej, ny mand, gå den anden vej. Du går lige ind i hans højre, og gør hans højre kortere, ikke? Den anden vej, Ja, rigtig. Slipper du ham igen i hunden lidt, ikke? Giver lidt op igen. Løser bevægelser. Det bliver så anspændt hele tiden. Man kan lidt tilbage uden nogle gange. Og lige så er der lige løftet lidt op. Ikke? Og så kommer man helt til ham igen og spænder. Det er som en pand. Ja, stille og roligt. Brug paraderne. Det bliver perfekte små parader ude. Små bevægelser. Stille og roligt ude. Du har ret ned. Halv minut kør. Husk det med panden. Sådan der og stjap der. Tuk. 10 sekunder. 10 sekunder. Op med hænderne, ny mand. Kom. 10. Hvor jeg går ikke mere. Gå den anden vej. Vi har haft opgaver. Vil du have den her? Ja, så kan I gå i den anden del. Op på det her til den rigtigt. Ja, det hedder 5 sekunder. Men alle de her ting, dem skal vi lige justere en lille smule. Men nu snakker du til, hvad den rigtige vare den er. Det er sådan, man kan sige. Kør! Så er jeg vejen her. Jeg skulle på med at gå den vej, nye mand. Vi vil den anden vej rundt her, så vi ikke render ind i den her højre lige pludselig. Ja, rigtig. Husk dobbeltjappet nu. Det er rigtigt. Wow! Hva? Se der, væk fra hjørnet, nye mand. Slip ham lidt en gang imellem Rooney, ikke? Og så tilbage og lige løsne lidt op, ikke? Og det er en lidt sparring, ikke? Ja, lad os få dig selv, nye mand, op med hænderne. Ja, godt Rooney, skift dybt og højt, og begge hænder med. Ja, rigtigt. Jo, nye mand, sådan. Det er målet, det der. Ja, rigtig! Og tilbage og koncentrere sig, hænderne på plads efter. Ja, Rooney. Rooney sigter, pas på. Ja, rigtig! Ja, se om Rooney hænder. Ja, det fandt godt det der, mand. Ikke også? 40 sekunder tilbage. Hænderne op. Ja, rigtig. Sigter ny mand, så du tager den højre der, Rooney. Der er en rammer der. Ja, kom, løsne op. Så det er rigtigt, så prøv noget nyt. Tænk på noget nyt. Når det der det ikke duer, ikke også? Ja, rigtigt. Ja, Brian. Ja, det er godt det der. Det er godt, kom. Ny mand, op med hænderne. 10 sekunder. Hvem skal vinde omgangen? Kom. Hvem skal vinde den omgang? Den står lige. 10. Luk munden. De er sammen. Det er rigtigt. Nu er det langt. Først er det muligt. Langt lidt med.
Ja, ind med hænderne, små bevægelser, hvis den kommer der. Ja, rigtig rolig. Længere ud med venstrene og nej mere. Så du næsten kan tvære ham i hovedet. Hvor meget længere rækkevidde han har. Det er igen dejligt, det der nye mand. Lige ind i sengen. Ja, rigtigt! Og kæft muligt, der er sgu guffe ham der. Ja, men nu er han fanget i hjørnet, så skal du... Ja! Det er dejligt! Jo, rigtigt! Så var der ham op i hjørnet igen, det er dig, der har midten af ringen nu. Det vil sige, det er dig, der styrer showet. Ikke? Jeg har rundt, bygge ham op, fang ham i de hjørner, og så skal han have serier der. Ikke? Slå højere, ny mand, han er helt åben. Slå højere. Ja, rigtigt! Ja, Rudy, skær ham af, så nu slipper han væk fra dig. 20 sekunder. Kom nu, Jensen. Det er Folkeland til vores. Kom så. Ja, rigtigt! 10 sekunder. Kom nu, mand, sidste hakker du på. Lige. Kom. 5 sekunder. Slut af. Det er dejligt. 10.